30. Styrbord 30. Styrbord 30. Kigger her. Okay. Så jeg har den anden grønne bøj helt derovre, så vi kommer meget mere til styrbord. Ja. Vores styrbord. Kan vi tage den om nu? Den er der, ikke? Den er helt derovre, Ja, når og den skal vi have på bagbords-side. Den så skal vi op mod. er der hårdt styrbord. Ja, Hårdt styrbord. Hårdt styrbord. men pas på, at bagenden ikke kommer for tæt på målen. Kan du ikke kigge agter ud derovre? Jo. I den anden side, den anden mål. Der er jeg. Du kan eventuelt dreje den, kan du ikke dreje den over, men så slipper du også at holde knappen. Nå. I den anden bro, ikke? I bagbord, ikke? Godt sætte trosteren, begge troster fuldt til styrbord. Begge trods er fuldt styrbord. Ja, så gør de to agters troster klar også, så får vi den form. De to agter